Ulvetime. En direkte oversættelse af det svenske ord Vargtimmen. Udtrykket stammer fra gammel svensk folketro og hentyder til det mystiske øjeblik lige før daggry, hvor natten møder dagen. Ulvetimen gemmer sig et sted mellem klokken 03 og klokken 05. Uanset om man er vågen eller sover, så sker der mærkelige ting med menneskekroppen, fordi blodsukkeret er på sit laveste, stofskiftet falder gudhjælpe mig også, og kroppens produktion af hormonet melatonin kulminerer. Man har det faktisk ikke så godt, og det er nemt at blive overmandet af sørgmodighed. Og hvis man sidder og hviler øjnene i en svensk nåleskov ved daggry, og der pludselig lyser gule ulveøjne igennem den blå skumring, så bliver man som regel ret bange, for man kan nemlig læse i utallige bøger og tegneserier, at ulven spiser mennesker. Svenskerne havde ulvetime i fred og ro gennem flere århundreder, indtil den triste, selvoptagede og kvindejagende svenske filminstruktør Ingmar Bergman lavede en film, som hed Vargtimmen. Mange danskere troede fejlagtigt, at filmen var en advarsel mod at hente børn på daginstitution, og derefter løbe lige hen og købe fødevarer i supermarkeder lige efter arbejdstid. Ingmar Bergman er skyld i, at børn i Danmark er bange for at komme med deres forældre i supermarkedet sidst på eftermiddagen. Børnene begynder ofte at hulke og skrige af dødsangst, og kun hurtig indtagelse af produkter med højt indhold af kunstigt fremstillede sødemidler kan dæmpe angsten i at udvikle sig til regulære dødskramper. Denne stressjagede indkøbsadfærd har medført, at danske forældre må leve af en ensidig og smagløs kost, som mest består af pasta og kødsovs. Dog ikke på Østerbro i København, hvor børnene som bekendt spiser sushi og drikker granatæblesmoothies.